Hej, vi er 6 meritpædagogstuderende på VIA Aarhus. Jeg hedder Monika. Jeg hedder Dan. Jeg hedder Firat. Jeg hedder Maria. Jeg hedder Lars. Og jeg hedder Sean. På valgmodulet Social Innovation og Entreprenørskab har vi udviklet et koncept, som er målrettet nyopstartede pædagogiske institutioner. Vi har valgt at udvikle et konsulentfirma, VIA Konsulenter, for at få konceptet til at leve. Nu vil vi gerne præsentere konceptet for jer. Vores koncept er udviklet som en målrettet løsning på de strukturelle udfordringer, der præger mange pædagogiske institutioner, hvor manglende klare rammer og fælles værdier kan hindre et sundt psykisk arbejdsmiljø og et effektivt samarbejde. Med afsæt i vores pædagogiske erfaring og kompetencer tilbyder vi et koncept, der styrker medarbejdernes trivsel og skaber en robust arbejdskultur. Vores koncept frigør pædagogernes ressourcer til deres primære pædagogiske opgaver og understøtter samtidig institutionens økonomiske bæredygtighed gennem lavere sygefravær og personaleomsætning. God pædagogik kan ikke adskilles fra trivsel og samarbejde. De to går hånd i hånd. En undersøgelse fra Bobel viser, at 2022 var et rekordår med 950 afskedigede pædagoger på grund af sygefravær. Heraf 67% angav dårlig arbejdsmiljø som årsagen. Det er altså en stor del af vores kollegaer, der simpelthen ikke kan holde til arbejdsmiljøet. Vi ved også, jævnfør en anden undersøgelse fra Google, at godt psykisk arbejdsmiljø kan halvere personaleomsætningen. Institutioner med dårlig trivsel søger hele 77% af medarbejdere væk, og primært på grund af dårlig arbejdsmiljø. Så hvad betyder det for os? Især når vi starter nye institutioner. Jo, vi ser, at hvis personalsammensætningen, rammerne og de fælles værdier ikke er på plads fra starten, så er risikoen for dårligt samarbejde og trivsel stor. Så udfordringen er klar. Hvordan får vi skabt de bedste rammer for trivsel og samarbejde allerede fra dag 1 i nye institutioner? Åbningen af en ny institution kræver et solidt fundament. Vores koncept er en inkrementel innovation, som består af skræddersyede løsninger, målrettet nye pædagogiske institutioner. I et 12-ugers forløb bidrager vi til at ansættelsesprocessen, etablere stærke relationer gennem workshops og teambuilding. Vi skaber rammerne for psykologisk tryghed og anerkendende kommunikation, så personalet får en positiv start og et sundt arbejdsmiljø. Denne investering i det rigtige arbejdsmiljø skaber mere trivsel, højner motivationen, reducerer sygefraværet og holder på personalet, hvilket i sidste ende skulle frigive ressourcer og bidrage til institutionens robusthed på lang sigt. Vores 12-ugers forløb hjælper nye pædagogiske institutioner med at realisere deres vision og skabe en sammenhængende organisation. Vi begynder med et opstartsmøde om institutionernes visioner og værdier. Dernæst udarbejder vi stillingsopslag, så der tiltrækkes de rette profiler. I uge 3 til uge 5 der fokuseres der på ansættelsesprocessen, hvor vi deltager aktivt og støtter ledelsen i at finde det rette personale. Vi faciliterer samtaler og tilbyder skabeloner til vurdering af kandidater. I uge 7 til uge 8 der afholder vi workshops og teambuilding med fokus på arbejdsmiljø og samarbejde. Vi afslutter hele forløbet i uge 12 med refleksion og evaluering samt en fælles spisning for at markere starten på institutionens nye samarbejdskultur. Dette forløb det hjælper med at skabe et solidt fundament og bringe institutionernes værdier i spil. Koncept bidrager til værdiskabelse ud fra den tredobbelte bundlinjetilgang, social, økonomisk og miljømæssig værdi. Socialt arbejder vi målrettet med at skabe et sundt psykisk arbejdsmiljø i nye institutioner. Denne værdi kommer til udtryk i højere trivsel, mindre sygefravær og et arbejdsmiljø, hvor medarbejdere føler sig hørt og værdsat. Økonomisk støtter vi institutionerne med at fastholde deres medarbejdere og reducere langtidssygefravær. Dermed bidrager vi til at minimere udgifter til personalemangel og rekruttering. Investeringen i arbejdsmiljøet vil i sidste ende vise sig at være en besparelse. Miljømæssigt sikrer vi en bæredygtig arbejdskultur,
hvor en harmonisk personalesammensætning og en solid samarbejdskultur kan skabe en institution med lang holdbarhed. En god begyndelse er afgørende for en institution, for at både personale og børn kan trives. Vi vil gerne lægge tryk på, at alle har ansvaret for et sundt psykisk arbejdsmiljø. For at konceptet forbliver bæredygtigt i institutionerne, anbefaler vi, at personalegruppen udpeger mindst 2 trivselsambassadører, der i sparring med os har særlig fokus på trivsel og det psykiske arbejdsmiljø. De 2 ambassadører bliver udpeget henholdsvis af personalegruppen og en af ledergruppen, så de 2 gruppers værdier er repræsenteret i institutionen. Vi ved, at samarbejde og trivsel er afgørende for institutionernes og medarbejdernes succes. Med vores koncept er vi klar til at støtte en arbejdskultur, hvor alle føler sig set og hørt, og hvor fællesskabet er stærkt. Sammen står vi stærkere.